Det er spørgsmålet, du kunne high five. Ja, hør så. Jeg går bare lige med op, og så... Ind i posen, ja. Så skal vi næsten. Nå, skal du ikke med? Nej. Nielsen, det var hyggeligt. Jamen, han har heller ikke de fine tøj på den. Hvordan kommer jeg ud af dem? Så får vi jer i pigerne. Endelig er vi ikke. Og så skal... This is the speaking elevator. And now your floor. First floor. You have asked for third floor. No, first floor!